Altså bare... Kan du godt vand? Vand lige? Okay, så skal du også bare sådan. Forskel. Hej, Inge. Vi er rigtig lidt Jeg langt. har ikke lyst. Ja, det er lige Prøv lige, når han sidder på bordet, så ryster det hver gang han trækker vejret. Det er med det lange. Men jeg havde det der med, at man... Det er godt, at man trækker vejret. Prøv at sætte den her. For satan, man er sammen. Og så flytter du lidt andre. Nej. Okay, så kan jeg vise dig Stå længere. op, og så sige ting. Okay, sådan. Okay, er du klar, Johnny? Ja. Han er jo ikke klar. Er du klar? Ja. Okay. Hvordan har modeshowet været? Det er spændende. Der har været meget arbejde, man skal igennem og sådan noget, men det synes jeg har lært en masse gode ting med det og mødt en masse nye mennesker. Jeg synes, der har været det hele værd indtil videre. Hvad har du så fået ud af det? Vi har lært at lave en event, og vi har lært en masse nye begreber at kende, og sat os ind i noget helt nyt, og lavet en masse arbejde, og lært at danse for eksempel. Så det har været lidt svært, så har man meget nyt. Jeg skal jo bare sige. Ja. Og så den næste så. Jeg kan ikke læse, hvad du skriver. Hvad nu hedder... Har du lært nogen fra de andre... Jamen det er fordi, det er stritus. Har du lært nogen fra de andre klasser bedre at kende? Og glæder du dig til modeshow? Og hvad nu? Og nu? Har du lært nogen fra de andre klasser at kende? Ja, der er nogle af dem, jeg ikke sådan rigtig havde kendskab til, før vi kom ind i klassen. Men nu snakker vi alle sammen godt sammen og har arbejdet sammen og hjulpet hinanden, så jeg har ikke klart lært en masse nye mennesker. Glæder du dig så til modeshow? Ja, jeg er lidt spændt på at se vores resultat. Det har været en lang proces, og det er slet ikke færdigt endnu, men der er meget arbejde, og jeg glæder mig til at se, hvad vi har fået ud af det. Rick Jeg synes, det er faktisk fedt nok, det der street fashion, og der er mange gode ting i det. Og de der farver og det der til unge mennesker, og sådan noget, der passer rigtig godt ind. Så jeg er sikker på, at det bliver et rigtigt valg. Okay, spørgsmål.